UEM fra Telenor hjælper med at lette administrationen af enheder som mobiltelefoner, tablets, håndscannere og andre IoT-enheder. Det hele foregår fra et centralt styresystem, hvor administrator kan monitorere, hvor mange enheder, der er koblet på netværket, om de er opdaterede og hvor de befinder sig i verden. Hvis der er mistanke om et sikkerhedsbrist, kan den enkelte enhed blive fjernlukket og slettet via systemet. For at lette driften på installationer og opdateringer af apps, kan UEM automatisere den del af administrationen. Så slipper medarbejderne også for ventetid. UEM er særligt velegnet til virksomheder med forretningskritiske data. Virksomhedens apps sikres i et krypteret miljø, hvor de holdes adskilt fra medarbejdernes personlige apps. UEM giver altså administratoren et enkelt overblik, som gavner hele virksomheden. Klik ind på telenor.dk/erhverv og læs mere.